En solbeskinnet mandag den 2. maj var en ekstraordinær stor dag i Boldklubben Marienlyst. Det var nemlig 100-årsdagen for klubbens stiftelse. Klubben havde derfor inviteret til reception, og blandt gæsterne var flere klubkoryfæer, Odenses borgmester, en rådmand, en række kolleger fra andre odenseanske klubber og DBU Fyns formand blot for at nævne nogle få. De mange gæster kunne på dagen nyde de særligt udvalgte jubilæumsvine, iført klubbens logo og den flotte og i øvrigt velsmagende jubilæumskage. Klubbens formand indledte den store dag med en velkomsttale, hvor han med et kig ned i klubbens historiebøger og tilknytning til Odense Skibsværft sendte en venlig tanke til en vis dansk personlighed, der har stor betydning for klubben. Uden Odense Stålskibsværft, så tror jeg ikke Skibhuskvarteret var det kvarter, det var. Så var det blevet et helt andet kvarter, og Marienlyst var blevet et helt andet klub. Værftet blev Odenses største arbejdsplads. Masser af værftsarbejdere valgte at spille i Marienlyst, og A.P. Møller ville jo hellere have folk spillet fodbold, end de drak bajer og lavede revolution. Så han var jo helt med på, at der skulle være noget jord til nogle fodboldbaner. Klubbens jubilæum har været under forberedelse længe, og det har ført til en imponerende række af tiltag, der strækker sig langt længere end blot til dagens reception. Der er mange store og små arrangementer i løbet af jubilæet. Nu er det jo så jubilæumsugen, det her, hvor vi holder en stor fest på lørdag. Og så kommer der jo en jubilæumskamp med Aalborgs landshold, som skal møde nogle af vores ældre spillere. Så kommer OB på besøg med deres Superliga-hold senere på sommeren og skal spille mod vores bedste spillere. Og så har vi jo lavet en jubilæumsbluse, som tager nogle af de gamle elementer fra de første bluser, der var i klubben op. Og folk, der har spillet 100 kampe, har deres navn på 100 førsteholdskampe, så har man sit navn på blusen. Der har lavet jubilæumsvin, og så selvfølgelig den her bog på 264 sider, hvor vi også er lidt stolte. Det må man godt være, når man fylder 100 år. Stolte af, at vi har kunne lave en bog på så mange sider. Det tror jeg ikke, der er ret mange klubber i Danmark, der har. Til lejligheden var også klubbens gamle gæstebog fundet frem fra gemmerne. Med de nyindskrevne ord binder den flot fortid og nutid sammen. Men hvor står Boldklub Marienlyst i dag? Ja, men lige nu, der synes jeg, at vi er rigtig godt på vej. Og det har vi egentlig været i små 10 år, men lige nu der er rigtig meget energi på børne- og ungdomsafdelingen her i Marienlyst. Så det ser godt ud. Også formanden er godt tilfreds med tingenes tilstand i klubben og stolt af dens betydning. Og hvad er Marienlyst så i dag? Jeg vil jo påstå, at vi stadig er det største fritidstilbud i Skibhuskvarteret med ca. 730 medlemmer, som kan spille bold året rundt, fordi kunstgræs nu også er opfundet. Der er 150 piger, der spiller fodbold. Det nævner jeg lige, fordi der var en avislæser, der spurgte, om vi var en herreklub i læsebrev. Det har jeg dog sjældent. Jeg har sjældent læst sådan noget tilsvarende brøvel, eftersom vi har haft kvindefodbold siden 1971. Ja, det går godt på vendens vej. Men hvad så med fremtiden? Vi har jo en masse arbejde, vi stadigvæk skal gøre, men organisering og så videre, synes jeg, at det ser rigtig, rigtig lyst ud. Og økonomien har jo også noget at sige, og den ser jo rigtig god ud, så jeg synes, potentialet er stort, og jeg synes, det ser rigtig, rigtig godt ud. Samme optimisme fra fremtiden præger også formanden. Vi skal lave et generationsskifte, men jeg har trives godt med at være en af de frivillige kræfter her i klubben, og er glad for, at der er nye folk, der er gået ind i bestyrelsen også, som er yngre end mig, og så er der sikkert en af dem, der kan blive formand efter mig. Selvom Anders ikke selv regner med en ny 10-årig periode som formand, er der ingen tvivl om, at klubben har en stor plads i hans hjerte. Jeg sammenligner nogle gange med en stor familie, fordi jeg har egentlig tænkt på, hvis nu man ikke havde fodboldklubber og idrætsforeninger i det hele taget, så mange af dem, der var ens skolekammerater, legekammerater osv., vil man nogensinde møde dem? Vil det ikke bare dø ud? Dem møder jeg jo her. Disse historiske fodboldstøvler fra klubbens jubilæumsudstilling minder os om, at der er sket en del i fodboldens verden siden for 100 år siden. Også i Boldklub Marienlyst, hvor der heldigvis stadig er masser af fodboldlyst og energi.